I do believe a change will come. It may not take too long. We can rise like the morning sun. We will not leave undone. Hussein, giv ham en hånd. Naftali Frankel, 16 år gammel. Gilad Shaer, 16 år gammel. Iyal Yifra, 19 år gammel. Mohammed Abu Khader, 16 år gammel. Siraj Abed, 8 år gammel. Basim Salim, 10 år gammel. Mariam Atiyeh, 11 år gammel. Jalia Jaber, 7 år gammel. Abdullah Abu Ghazal, 5 år gammel. Mohammed Khallaf, 4 år gammel. Yasmin Mohammed, 4 år gammel. Mohammed Maliki, 1 år og 4 måneder gammel. Jeg vil gerne lige bede om at holde 1 minut stillhed, inden vi går i gang, for de her personer, som er gået tabt indtil videre i krigen den sidste uge. Kidnappet og henrettet på bestialsk vis. Mens de 10 andre navne, jeg nævnte, var blandt de 205 civile, som er blevet dræbt den seneste uge. For en time siden, der tikkede nyheden ind om 4 børn på under 15 år, der var blevet dræbt af israelske granater, mens de spillede fodbold på stranden sygehus i og den næste skole. Eller siden 1967, hvor Israel har holdt Gaza i en jernhånd. Men for at give jer et lille indblik i den frygt, vil jeg dele en personlig historie med jer, som det ikke er særlig mange, der kender til. Jeg vil prøve at tage jer med tilbage 8 år siden til 2006. Der var jeg 14 år gammel, og for første gang i mit liv har jeg valgt at tage turen til Libanon for at besøge familie og venner. Særligt en ven, der hed Ibrahim, som var 13 år gammel, og som var min barndomsven og ligesom en bror for mig, og som jeg altid så frem til at se hver eneste sommer. De første 2 uger forløb perfekt, og det var en fantastisk ferie. Men lige pludselig brød krigen ud imellem Israel på den ene side og Hizbollah på den anden. Og hele ferien blev lige pludselig ændret til et mareridt. 2 uger inde i krigen, der ligger jeg og sover hos min bedstemor, da jeg lige pludselig hørte et kæmpe brag. Og det var i forvejen rigtig, rigtig svært at sove, fordi vi havde droner, helikopter og fly oven over hovedet 24 timer i døgnet. Lige pludselig bliver jeg vækket af et kæmpe brag og en masse sand, der falder ned i øjnene på mig. Og da jeg står op, så kan jeg se, at der er en granatsplint på 30 x 30 cm, som hænger 2 tommer ovenover mit hoved. Lige så heldig, det var min ven Ibrahim ikke. Han og hans 2 brødre og mor blev udslettet i det angreb af israelske F-16 fly. 2 uger efter det, så fik jeg muligheden for at blive smuglet ud af Libanon ved at blive fragtet til Beirut og derfra komme til København. Og da jeg stod i Kastrup Lufthavn, har jeg aldrig nogensinde følt mig som så stor en kujon. Og ved I hvorfor? På grund af det her. På grund af farven af mit pas. Det var grund til, at jeg kunne søge tryghed og sikkerhed i Danmark, mens min familie og befolkningen dernede måtte fortsætte under israelske bombardementer i endnu en måned. Det her, som jeg lige har fortalt, det var en sommerferie for mig. Men det er realiteten for 2 millioner mennesker, som er fængslet inde på Gazastriben. Den eneste forskel er, at de har ingen steder at flygte hen. Ingen bunker at søge tilflugt i. Og de har ikke et rødt pas, som giver dem basale menneskerettigheder og en national selvbestemmelse. De er det, som vi kalder statsløse. I midten af frustrationerne må vi ikke glemme, at med det her pas, der følger der også nogle muligheder og et ansvar med. Nemlig ansvaret for at modarbejde uretfærdigheden og tage stilling. Israelerne er ligeglade med det internationale samfund, som på rigtig mange måder desværre har spillet fallit. Det er på tide, at vi skaber og skubber den offentlige opinion i retning af en fordømmelse af de israelske aggressioner. Den seneste uge, der er Facebook blevet oversvømmet med tilkendegivelser fra danskere overalt i Danmark, som har vist deres sympati for den palæstinensiske sag. Igennem kampagnen #GazaToDK og det manifest, som Politikken offentliggjorde i lørdags med 27 kendte og fremtrædende danskere. Jeg tror på, at vi i øjeblikket befinder os i et markant skifte i tilgang til konflikten.
Uretfærdigheden har aldrig nogensinde før stået tydeligere med, end den gør lige nu. Det folkelige pres er der. Nu mangler vi bare, at politikerne følger trop og sørger for, at Israel overholder helt basale internationale spilleregler. Det er på tide, at vi som danskere reagerer ved eksempelvis en boykot af israelske varer, virksomheder og universiteter, da det virker til at være det eneste sprog, som israelerne forstår. Det er på tide, at vi reagerer, da intet barn har fortjent at skulle opleve 3 krige, inden det er fyldt 6 år. Undertrykkelsen af palæstinenserne er hverken en palæstinensisk, arabisk eller muslimsk sag. Kampen for et frit Palæstina er en global kamp for anstændighed, respekt og retfærdighed. Tak.